Hej, jeg hedder Johan. Jeg er 20 år gammel, og jeg er i gang med at uddanne mig som smed. Det fede ved at være smed, det er helt klart varmen. Ja, præcisionen generelt. Du skal virkelig tænke over alle ting. Hvis det lige pludselig går galt for det, så skal man starte helt forfra. Det er lidt sådan en lille konkurrence, man har lidt med sig selv. Jeg valgte en erhvervsuddannelse, fordi det giver meget mere mening for mig, når man står med selve elementet i hånden og skal til at regne det ud, end at sidde og kigge ned i en bog og regne det ud. Der er virkelig meget matematik i det. Jeg bliver helt overrasket over, at det matematik, man havde i folkeskolen, måske man egentlig lige bruge til noget. Men det er en helt anden måde at regne det ud på, og det er meget nemmere at regne det ud på, når man står med det i hånden. Glæde kan lave mange forskellige ting, men f.eks. på skolen, det er at lave en grill, en havepejs og lamper. Og når du så kommer ud på arbejde igen, kan der være mange andre forskellige ting. For eksempel der, hvor jeg er lige nu, der laver vi ladebiler. Det kan jeg lære ved Padborg ved Vejle, og de har taget rigtig godt imod mig. Jeg møder klokken 6 eller 7. Jeg får at vide, om jeg så skal lave ladebiler, eller om jeg skal ned til svejseafdelingen og lave nogle ting for dem. Ja, der er mange ting i det, eller om du skal ud og montere, eller hvad du egentlig skal. Når du lige starter, der er der mange, der står og holder øje med, om du kan, eller om du må stå ved en skærmaskine selv. Jo længere du kommer i forløbet, jo mere ansvar skal du stå for. Lige nu der går jeg alene. Jeg har ikke nogen svend længere. Jeg er glad for det ansvar, jeg har fået ude på min læreplads. Det viser lidt, at de stoler på en. Det bedste ved jobbet som smed er helt klart fællesskabet, man får. Man glæder sig helt vildt til at komme til skole igen. Det er noget af det sjoveste at kunne se sine venner. Og på lærepladsen, så lærer man jo også en del derfra. Du kan gå alene, og du kan gå med andre, og der er en masse mennesker, man lærer fra. Når jeg er færdiguddannet, tænker jeg gerne vil ud og arbejde på udlandet. Og så tænker jeg gerne vil læse videre. Det er fedt at være smed.